Hej, jeg hedder Søren. Velkommen til Spørg Dyrlægen. Jeg vil lige sige noget kort om ringorm hos kat. Til trods for navnet, så er ringorm faktisk en svampeinfektion. Det kan være to forskellige svampe. Enten hedder den mycosporum, eller også hedder den trichophyton. Og jeg har taget nogle billeder af en kat, vi havde i klinikken her for nylig. Man kan se, at det giver sådan nogle røde områder med lidt udslæt, og andre steder giver det skæl og lidt tør hud. Nogle gange så klør det, og andre gange så klør det ikke. Måden man undersøger for det på, det er ved at tage nogle hår ud, tage nogle skæl, og i det hele taget tage nogle prøver fra området. Og så kan man dyrke svampen i et specielt medie, og det kommer til at se sådan her ud. Det er ikke så specielt lækkert at se på, men testen den er bygget sådan, at mediet det vokser på her skifter farve til rød, hvis den korrekte svamp er i. Hvis det er en almindelig svamp, som penicillinsvamp, der blandt andet også vokser på brød, så vil sådan et medie som det her ikke skifte farve. Det kan behandles med medicin, og det er receptpligtig medicin, du skal have hos din dyrlæge.